Hallo alle sammen, det er Dansk Minecraft 11 her, og her fortsættelsen på min Let's Play. Var en intro, jeg lavede tilbage i 2012 på min bruder og jegs, holy shit, Minecraft YouTube-kanal. Den valgte jeg lige at bruge i dag. Jeg prøver virkelig at være kreativ med min intro for tiden. Hope you like it. Jamen, velkommen tilbage sammen til endnu en episode af Off-Season. Vi når til 4. Mikrofase i den her meso. Og den har sgu været lidt op og ned. På nogle punkter har den egentlig været fint nok. Nogle dage, hvor har været træning, faktisk været rigtig god. Men andre dage har den været ikke så god. Jeg har lidt fundet ud af, at det skete også lidt i sidste uge, hvor jeg også snakkede om det. Fordi jeg har ændret min sovrytme en lille smule for at få en bedre søvnvane. Men det betyder, at jeg står tidligere op, og det har gjort, at jeg generelt får færre timer søvn. Jeg kan mærke, at min søvnkvalitet er blevet en lille smule bedre, men jeg kan mærke, at den sådan akkumulerede søvnmangel, jeg har fået over de sidste 2,5-3 ugers tid, virkelig begynder at ramme mig nu. Det virker lidt som, og nu skal jeg lige sige, de sidste 5 dage har jeg sovet virkelig dårligt. Og nogle gange, og det er også, om jeg går sent i seng, eller sent op, eller går tidligt i seng, eller står tidligere om, så har jeg bare nogle gange nogle uger, hvor jeg sover fuldstændig elendigt. Og jeg tror lidt det, jeg er i gang med lige nu. Hvor jeg sover altså både super dårligt og meget, meget lidt. Og så plejer det at tage en 5-dages tid, hvor jeg sover rigtig dårligt, 5-7 dage. Og så begynder jeg egentlig at sove okay igen. Så kører det lige halvanden måned, og så sker det igen. Jeg kan ikke rigtig se en tendens i det. Ikke sådan tidsintervallmæssigt, men heller ikke sådan, hvad der skulle sætte det i gang. Eller gør jeg ikke falder i søvn. Men jeg prøver så vidt muligt, uanset hvis jeg føler, at jeg kan, man kan sige, er kommet i gang. Eller jeg kan mærke, at jeg måske er, man kan sige, at den der ene, eller de der 5-7 dage er begyndt, så prøver jeg at gøre så meget som muligt, så jeg sover, man kan sige, så godt som muligt. Lægge min telefon væk om aftenen, altså ingen, man kan sige, skærm overhovedet inden en time, halvanden før. Prøver at sætte mit koffeinindtag til så tidligt på dagen som muligt. Jeg prøver at være så, man kan sige, så rolig og lave så lidt bevægelse, meget, meget tæt på. Jeg går i seng, ikke fordi jeg sprinter rundt eller noget som helst. Og så jeg ligger ned, så jeg læser osv. Og det hjælper aldrig rigtigt. Det hjælper hverdagen, når jeg ikke har de der specielle uger, men lige når det kommer til de der dage, så er der ikke rigtig noget, der hjælper. Så det er lidt ærgerligt, men sådan er det. Ugen startede egentlig fint ud med en fin overkropstræning. Men det, der skete på min første underkropstræning, var sådan lidt ærgerligt. Mit trusty old lilla string shop bælte, dens lever knækkede simpelthen. Hvilket også er grunden til, at jeg laver min hyper squats her uden bælte. Hvilket jeg var pisse hårdt. Og jeg skulle, hvad hedder det, direkte ind til nogle RD Adels bagefter. Hvor jeg kommer på 135, tror jeg, for nogle sætter 8. Men det, jeg tror faktisk, jeg kom igennem alle sammen, hvis jeg lige husker rigtigt. Men min land var fucking toasted til sidst. Så resten af træningen, der følte jeg havde det vildeste lower back pump. Altså jeg har aldrig prøvet noget lignende. Fuldstændig forfærdeligt. Og det gjorde mig øm i 4 dage, tror jeg, efter. Sådan rigtig øm. Som om man har one rep maxet, dødløft, rundet, øm. Og det gik også over til underkropstræning efter, og egentlig også den tredje, fordi jeg stadig var øm på de andre dage. Hvilket var lidt irriterende, men jeg fik stadig ramt, man kan sige, nogle fine tal, selvom jeg var øm. Så det der, jeg er mest irriterende nu, det er, nu skal jeg have fat i et nyt bælte, og jeg har gået med tanken om at købe et inserbælte. Det er ret dyrt, men der var rigtig mange, der skrev til mig, efter jeg lagde det op på min story, at String Shop har sådan livstidsgaranti på deres levers. Men nu har jeg ikke lige fået skrevet til mig nu, det er også mig, der har været for dårlig, der er gået sådan 6 dage, men jeg købte mit bælte for 3 år siden, og jeg købte det som et bælte. Det jeg godt kan se på deres hjemmeside nu, det er, at hvis du køber en lever for sig selv, så er der livstidsgaranti på den. Men det ved jeg ikke, om der er, hvis man køber et bælte. Og en lever, den jeg havde kigget på, i hvert fald koster sådan noget 400 eller andet kroner, hvilket jeg synes er semi-dyrt for en lever. Når jeg betalte, jeg tror det var 350 for bæltet, fordi jeg købte for sådan en fejlproduktion, hvor der var sådan nogle pletter på, hvor sådan, det er fucking ligegyldigt, bæltet er det samme. Så jeg betalte 100 kroner mere for en lever, end selve bæltet har kostet, virker lidt vanvittigt. Så nu skal jeg lige skrive til dem og spørge dem, jeg har livstidsgaranti på det bælte, jeg har købt, og om de ikke har lyst til at bare være så søde at sende mig ny. Man kan lige så godt prøve.
Ja, så det var det sådan lidt ugen startede på, og det var jo lidt ærgerligt. Heldigvis har jeg et andet bælte. Det er sådan et, nu ser jeg sådan et rigtigt BB-bælte, sådan bodybuilder-bælte, men det er bare sådan et normalt læderagtigt, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, tongs, tror jeg, sådan lidt mere det, man kalder som et normalt bælte. Så det har jeg, men det var ikke særlig stramt. Og jeg er allerede i det inderste hul, så jeg kan ikke rigtig, så skal jeg selvfølgelig bruge huller i det, men jeg gider ikke rigtig gøre, igen flere dagen. Så jeg har heldigvis stadig billeder, som jeg bruger på mine store compounds. Også, jeg har generelt stoppet med at bruge bælter på rigtig mange ting. Jeg bruger det heller ikke på min hack squat, hvilket jeg gør på et tidspunkt. På andre presøvelser og så videre. Så det er sådan, det er kun på dødløft, back squat. Jamen, dødløft variant og back squat, jeg i grunden bruger det. Og dem har jeg selvfølgelig også en del af, fordi min bagkæde er et weak point, men det virker egentlig okay med det, jeg lige kan se her på skærmen. Også egentlig, og det gik rigtig fint. Jeg faldt en del gentagelser, godt nok sted 2,5 kilo, men jeg følte virkelig, at min teknik sad skabet her. Lille smule, ikke lige på det her sæt, fordi jeg havde filmet sættet før det her, lagt det på en story, hvor jeg havde skrevet, at jeg havde haft, jeg havde lavet en lille smule for meget flektion i mit knæ, altså bøj i mit knæ. Og jeg, man kan sige, at det her det var sættet efter, ved at så filmet på kameraet. Og der prøvede jeg virkelig at fikse det, hvilket så også endte med at miste en gentagelse, men jeg synes virkelig, at teknikken sad i skabet, det sæt, hvilket var super godt. Udover min lænd var toasted, som sagde før, så det var sådan lidt stadig fokus under, eller en iteration under sættet, hvilket aldrig er rigtig fedt. Så fik jeg også ind at komme op på 60 kg overhead press, mistede 4 gentagelser, men det her er by far det stærkeste, jeg nogensinde har været i overhead press, uanset hvor meget jeg har været. Så sidst jeg var oppe på 60 kg for noget, der mindede om, hvor jeg kørte mellem 6 og 8 minutter, tror jeg vejede slut 70'erne, og nu vejer jeg ca. 75 kg. Så det træner godt for skulderpres siden barbell overpress, som jeg altså snakker om. Det er en øvelse, der er stagneret rigtig meget, så jeg er bare glad for, at den reelt kører nu, fordi jeg føler virkelig, det er sådan min main shoulder builder, udover hvad hedder det, crucifix lateral raises. Så det er sådan, jeg har et pres og så en lateral raise variation. Det tror jeg er det eneste skulderarbejde, jeg har lige pt. Og det føles som mere end rigeligt, fordi jeg får eller så god progression i det. Jeg har så god kontakt i begge øvelser. Og så skulle jeg så en lille muskelgruppe. Hvad nu snakker vi i hvert fald for- og sideskulder øvelser. Og så har jeg en enkelt til en bagskulder. Men ja, så det har været sådan lidt en lidt op og ned uge. Min vægt har stabiliseret sig meget bedre, hvilket er rigtig lækkert. Jeg har også virkelig prøvet at gå en masse skridt i den her uge. Hvilket jeg også tror har hjulpet en del, fordi min need de uger, hvor min vægt er steget rigtig meget, har været utrolig lav. Og need kan have rigtig, rigtig meget med sådan generelt kalorie output at gøre. Hvilket også er derfor en god ting at have styr på, hvis man fx skal ned i 5%. Og så bruge sin need som sådan et værktøj for at forbrænde flere kalorier. Så ja, vi har desværre ikke mere tid end af, så tak fordi I er med. Håber vi ses i næste uge. Hej. When life come at you fast, try not to get lost. When I see them niggas start moving different, then it's no trust. Bitches really out there playing wicked, ain't no love in it. It's fine by me, cause I don't really show none. Perfect. Listen, your next mistake could be your last one. I told Q I do the one way just to have fun. While T and O cooking up, I'm sitting back brainstorming.